vigtigt ord, ikke? Sideord, ja. Det kan være mit bil. Det du sidder med derhjemme, det er ikke rigtigt. Jeg ved det. Jeg ved at den er bare tryksensitiv. Er det god følelse? Den rører seg en millimeter, ikke sant? Ja, det er rigtigt. Ja. Ja. Og vi kan jo kigge ind i cockpitet, der kan vi jo se, at du har voldsomt der med laser. Voldsomt med brændstofforbrug, når du giver noget gas, ikke? Har du ikke på head-up display, eller? Det er bare på fuelflow, er bare der, ikke sant? Jo, vi har fuelflow her, men det er også fordi, vi kan jo ændre en masse ting her. Ja, ja, selvfølgelig. Men det er fantastisk bra head-up også, da. Ja, det fungerer rigtig godt. Ja, visst. Utrolig skarp og fint. Du flyver også. Ja. Jeg satt skikkelig kjøpen.